Ja, snart 100. Hvis jeg kunne få killing blow på det her, hvis jeg kan samle mad sammen. Ja. Vi lader bare lige op. Ja. Jeg tror bare, du kan stoppe der. Ja, hvor burde du have en? Er vi klar? Yes, sir. 3, 2, 1. Fedt. Åh, det er fandme epic. Det kan vi godt lide, det der.